Spørgsmål 1. Netdyret er giftig, men hvor sidder giften? A. I en pig på næbets underside. B. I en pig på halespidsen. C. I en spore på bagbenet. Svar. I en spore på bagbenet. Spørgsmål 2. Har både han og hunner giftpigge? Svar. Nej, kun hannerne. Spørgsmål 3. Hvordan finder netdyret maden under vandet? Ved hjælp af hørelse, syn eller elektricitet? Svar. Elektricitet. Spørgsmål 4. Hvor stort er netdyr? Som en rotte, en kat eller en hund? Svar. Som en kat. Spørgsmål 5. Hvor store er æggene, når hunden lægger dem? Som en vindrue eller som en blomme? Svar. En vindrue. Spørgsmål 6. Hvor mange æg lægger hun normalt? 2 eller 10? Svar. 2 æg. Spørgsmål 7. Uddror hunden æggene, eller udklækker de af sig selv? Svar. Hunden uddror æggene. Spørgsmål 8. Hvor mange orm æder et netdyr per måned? 2.500 eller 25.000? Svar. 25.000. Spørgsmål 9. Har netdyr tænder? Svar. Nej.